Og der er vi at Tilcraft her, og i dag der spiller mig og Emil igen inde på vores privat server. Vi er kommet tilbage så. Og ja. Og ja, vi skal vel bare fortsætte. Ja. Vi er Ken han har fået lavet sig sit slot, på grund af, han gad ikke have det hus, han havde liggende derude, så nu har han så lavet et slot. Lad jeg er ikke lige se helt. Ja. Det ja, vi er ikke helt sikre på, hvordan det kommer til at gå ham, men og vi er heller ikke helt sikre på, hvordan det der det der trænede, det skal se ud. Jeg har en forestilling om, at det skal sådan være skiftevis. Sådan ja, de der takker skal være ude ind, men ellers har jeg ikke rigtig en forestilling om, hvordan det skal se ud. Ej, jeg tror lige, jeg går op og tjekker til min far. Jeg skal faktisk også lige have hvad det? Hvad kalder man sådan noget? Høstet, min far. Der var den jo. Sådan der. Skal jeg lave ned og lave en træfarm? Jeg skal lige se en. Jeg kan lige lave noget bone meal. Noget benmel. Ja, noget knogleben. Nej, ja, knogleben. Knoglemel. Det går rigtig godt derfor. Så skal der høstes. Ja, synes du ikke? Jeg skal egentlig snart have lavet mig en ny farm. Jeg tror, det er det, jeg sætter mig til at gøre et nu. Jeg skal lave den træfarm. Det er en dårlig idé. Og så skal jeg have noget mere kul. Jeg skal faktisk også have noget med cobblestone, men det åh, gør du bare ikke til. Nej. Men jeg skal først have noget mere kul. Så jeg får i hvert fald masser af cobblestone ud af det her. Burde jeg gerne. Damn, hvor meget jeg skal til her. Det overgår jeg næsten ikke til. Jeg har ikke engang nok plads til det cobblestone mere. Jeg vil gerne have dit cobblestone. Nu vil jeg komme op og samle noget derop. Nej. Jo, der ligger en hel masse på gulvet, som jeg bare ikke har plads til. Og jeg skal faktisk også lige ud og lave nogle flere køer. Simpelthen lave dem? Ja. De skal ikke hjælpe til det eller noget. Nej. Det er kun dig, der sørger for, at de kommer til verden. Ja. Du er simpelthen gud nu. Ja, der skulle det altid være din klovn. Nå, undskyld. Det er lige. Oh fuck, mit. Det gjorde du bare ikke, det der din. Undskyld. Ah. Okay, der var mit svær. Ah. Okay, vi starter lige med dig. Okay. Ah. Der var. Hvad skal du? Ah. Jeg skal ikke dø nu. Dø. Jeg døde ikke. Åh. Ups, jeg kom til at slå min ene ko. Og du skælder mig ud for at gøre det. Det er ikke dig, skælder du din klovn. Nej, men du plejer at gøre det, din klovn. Ja. Nå, der er en endermand i kiggen i øjnene. Kiggen i øjnene. Vi skal mindst have øjenkontakt. Vi skal lære den at kende. Og lære ham at kende. Det gør du bare lige så. Okay. Jeg skal herind i en klovn. Dumme gris. Okay, klar til at mit skarv. Ja, nu er han så op ved mit hus, Emil. Det lyder hyggeligt. Eller der, jeg kunne i hvert fald høre lyden af en enderman, der tilporterede sig forbi. Ja, jeg prøver at kigge endermanden i øjnene. Hop. Nu er han ikke så glad for mig. Kig på mig. Kig på mig. Gider ikke kigge på mig. Det er også den egen skyld, den ikke har nogen venner. Emil, kommer du for at få noget cobblestone? Nej, ikke endnu. Jo, men du må da skynde dig, inden det despawner, eller inden det går væk. Wow, mit Minecraft fucker. Hvordan?
Jeg kunne ikke komme op af noget vand nede i min farm. Damn. Gør det stadigvæk det? Nej, ikke mere. Jo. Men hvis du har brug for cobblestone, så ligger der cirka 5 stacks herop. Okay. Du må gerne være i dag. Jeg skal lige lave min træfarm færdig i Spudgy. Nej. Jo. Helst i dag, altså. Så, godt med lys. Og så skal vi lige have det hernede. Åh nej. Åh nej, hvad? Nu kommer jeg jo nok lige ned til... Nej, det gør måske ikke. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Skønt. Til vores failede monster-ting. Okay, det gør jeg! Au. Fuck mit liv. Dør du? Okay, Kalasse, kan du ikke lige TP mig? Eller TP dig til mig? Mig til dig? Nej. Mig til dig, din kloven! Åh, super, Lasse. Okay, kom i gang med at samle op. Det skal være... Emil, det hele skal væk. Det er sgu da ikke plads til. Må jeg få det der kul? Nej. Hvad med det der? Nej. Så? Kul. Det havde jeg ikke set. Tak fordi du gad at sige det til mig. Det var virkelig sødt af dig. Skal jeg så ikke også have noget af det? Nej. Fuck. Jo, du kan få det, jeg kan have. På mig. Jeg har meget cobblestone nu. Nej, da. Vi kommer sgu bare lige herind, så kan det blive smeltet om senere. Jeg tror ikke, jeg har nok jord til det her dirt. Jeg har ikke nok beskidt dirt. Dirty dirt. Jeg skal også bruge dirt. Skal du bruge noget dirty dirt? Ja. Okay. Ej, jeg har 64. Jeg tror, men jeg er kun rent jord, så det kan jeg ikke. Nå, så bare glem det. Så kan vi ikke forhandle. Okay. Jeg har ikke nogen torches, nej. Okay, jeg skal ikke falde derned igen for helvede. Fald. Ned i plask. Det må jeg vel ikke. Hvad ledte jeg? Hvad var det egentlig, jeg gik ned efter? Nå, det var torch. Jeg havde det, så går jeg op igen for at se, hvad det var, jeg gik ned efter. Så finder jeg ud af det. Hvor det er der. Kæft, jeg har egentlig meget kul. Må jeg få noget af det? Nej. Jeg skal kun bruge cirka... Hvor mange stacks har du? Jeg har cirka 12-14.000 stykker. Jeg skal kun bruge 8 stacks, tror jeg. Kun? Ja. Det er så også mange, synes jeg. Jeg kan ikke gøre for det. Nej, okay, mange stykker. Jeg mangler 7 stykker. Fuck. Det nækker jeg bare lige herfra.